Nicolas Sønder, du har valgt at komme til Thisted, altså skifte herop nordpå. Hvad er baggrunden for dit valg? Jamen jo, det var fordi jeg var færdig med mine ungdomsår i Esbjerg, så havde jeg nogle gode snak med Thisted omkring, at jeg kunne komme herop med Daniel og snakke med Daniel om, ja, han troede meget på mig, og ja, at jeg kunne få en chance herop. Rent fodboldmæssigt, altså hvor vil du beskrive dig selv, hvor du er henne i din karriere? Jamen altså, jeg er en meget ung spiller. Det er jo mit første seniorår, hvor jeg skal tage i gang og prøve kræfter med det. Så ja, meget ung. Og skiftet her til Thisted, hvad er det, du gerne vil have ud af det? Jamen, jeg vil gerne udvikle mig selv individuelt. Så vil jeg gerne op og spille noget fodbold, have noget spilletid. Og det har jo været en god mulighed at komme her til Thisted, fordi Daniel arbejder meget med de unge, og de unge de får chancen. Ser du en sæson, hvor du skal bruge mere tid på at udvikle og måske få mindre spilletid? Altså, hvordan forventer du, at tingene bliver? Jamen, jeg håber jo, at jeg kan komme ind omkring holdet hurtigst muligt. Men jeg ved godt, at jeg skal være tålmodig, og ja, der skal hårdt arbejde til, for at jeg kan komme ind og spille.